Byggebranchen har en udfordring med arbejdsmiljøet. Der sker for mange ulykker, og ulykkesfrekvensen er ikke faldende og har ikke været det i årrække. Og det skaber nogle problemer for vores branche. Målet er at reducere risikoen for ulykker helt signifikant i bygge- og anlægsbranchen i Danmark. Det er jo sådan, i oliebranchen, som jeg kommer fra, hvor man har arbejdet med det her i mange år, der er ulykkesfrekvensen 100 gange lavere end i bygge- og anlægsbranchen. Måske har det overrasket mig, hvor lidt der egentlig skal til. Og det er egentlig ikke voldsomt mere andre ressourcer, vi sætter ind på det her, men ved at have en lidt mere systematisk fokus, som det her sætter, så får man faktisk utrolig meget ud af det. Altså, det virker, det er jeg helt 100% sikker på.